Vi kalder nu for alle de modløse, de trætte, de sløje og støve, og de, hvis lægelige kraft og sundhed har svigtet. Og så vil vi begynde på denne opbygningsarbejde. Et stort trinds afstand mellem fødderne. Knæene stramte, rank dem og rejs dem. Bøj kroppen frem og ned og fat i begge svalgben. Og knæene stramte, og træk nu kroppen så langt ned på knæene så overhovedet muligt, og fyld efter virkningen i de forkortede hasemuskler. Rank dem, rejs dem. Husk, den der ranker sig, slanker sig. Efter den devise, at hver bevægelse skal føres en millimeter længere ud, da det er den sidste millimeter, der bliver den store virkning. Ikke lade magen råde. Fyret af folks mage livsførelse er, at de bliver kropsstoffer. Denne vidtgående mage er en stor fare for helbredet. Usundhed og hæslighed ligger på lur, der er en lejlighed. Tag dig fat nu, og bøj stræk fri de sure væsker, der er oversat til lejligheden, fuld af muskelfiberne til friskhed og velvære. Hold spring! Oh.
3, 4, 5 og hold. Træk i højstående. Næste ud. Krop tredje. Fra venstre til højre. Stopper over venstre fod. Jeg skal nok gå, hvis jeg gør sådan her. Godt frem over foden. Skred skulderlinjerne væk fra ret til fodlinjen. Bare til træk. Ja, bygge. 1, 2, 3, 4, 5. Over næste fod. Hold over foden. Ja. 1, 2, 3, 4, 5. Fremad. Sidebøjle fra venstre mod højre. Ja, tjekker. 1, og 2, og 3, og 4, og 5, og 6, 7, 8. Go!